Måske burde vi bringe en advarsel før fredagens sidste historie. I hvert fald, hvis de er filmelskere, egentlig helst vil undgå at se, hvordan filmfolk snyder, når de eksempelvis optager Mads Mikkelsen i et studie, og så senere får det til at se ud som om, at han står midt i 1700-tallets København. Filmtrollmændene har eksklusivt inviteret TV2-nyhederne indenfor i deres værksted, hvor de lige nu arbejder på at genskabe det gamle København til det historiske drama om Struensee og dronning Caroline Mathilde. Man kan aldrig være helt sikker i dette lokale. Er Esben Syberg virkelig, eller er han computerskabt? Tweet. Vi tror, han er ægte. Blandt andet her er det meget tydeligt fyldt med citage, og så har vi så fjernet det hele. Hos firmaet Ghost i København er de eksperter i visuelle effekter. Her var vores opgave at placere et slot. Vores problem var bare, at der lå en skov. Det endte op med at se sådan her ud. Hvis et billede har været omkring os, så kan man ikke helt regne med, at det var sådan, det så ud, dengang det blev optaget. I disse uger arbejder troldmændene hos Ghost med specielle effekter på Nikolaj Arcels nye spillefilm, En kongelig affære. Her har vi et billede af kongen og Struensee. Den oprindelige scene er optaget i et studie, og nu bliver de grønne områder med hjælp fra computeren fyldt ud med billeder af det Christiansborg, som effektfolkene har skabt digitalt. Og således kan slottet se ud, som det gjorde, før det brændte. Det vi prøver, det er at bringe os tilbage til, hvordan Danmark og København så ud i 1760'erne. Vi kan skabe nogle eksteriøroplevelser, som ellers ikke kan lade sig gøre. Mads Mikkelsen spiller Struensee, som er livlæge for Christian den 7. og har en affære med dronning Caroline Mathilde. Det vi skal se nu, det er dronningens ankomst til København. Først laver effektmagerne en ren computerversion af scenen, et planlægningsværktøj før selve optagelsen. Og her ankommer dronningen. Turen i hestevognen er optaget i Dresden med en række moderne forstyrrelser i billedet. Som man også kan se her, så har vi en masse ting, der skal fjernes. Så vi har biler, lygtepæle, turister, orange veste. Og så den færdige scene. Og nu får ghostfolkene Caroline Mathilde til at køre ind i København med gamle huse og Christiansborg i baggrunden. Det kan føles som magi, men det er i virkeligheden bare hårdt arbejde. Det er originaloptagelsen. 3 uger ved computeren tog det for Ivan Jensen at ændre denne optagelse, hvor Caroline Mathilde ankommer fra England til Danmark til en stor, dramatisk scene. Det her, det er det færdige effektskud, og her kan I se, at der er den originale hestevogn. Ghost har også hjulpet mange Hollywood-film med visuelle effekter, blandt dem James Bond og Harry Potter. Omkring Hollywood-produktion er der et helt andet niveau af sikkerhed. Der er blandt andet ikke nogen fungerende USB-porte her, og der er ikke nogen DVD-brændere. Der er adgangskontrol på samtlige døre, og der er ekstra adgangskontrol på vores serverrum osv. osv. derudad. Filmen om den kongelige affære får premiere 29. marts næste år, og det er med garanti ikke snyd. Og en kongelig affære, som filmen hedder, har et budget på omkring 45 millioner kroner og hører dermed til den dyre ende af danske film.